kind? Like a free apple frame. Halløj med jer. Så den her gang, der skal vi kigge på jordbær Marie Candy Garden. Jeg troede jordbær, det kun var jordbær, og hun var sund af den anden. Skal hun også til at slikke nu? Hvad? Laura kan slet ikke lide slik, så det passer dårligt. Hun havde håbet på, at det var jordbær og grøntsager og agurker. Jeg elsker det! Hvad elsker du? Slik. Nå, så bliver vi nødt til at aflyse det hele. Og aflyse hele ballet. Nå, lad os starte om. Her kan man se, hvis man trykker der. Prøv at trykke på jorden. Okay. Men vi skal plante noget, så der kommer slik op. Og hvad skal det være? Vingummier? Donuts? Så laver hun planter en vingummi. Og en citron. Så den er ikke helt usund. En vingummi citron. Vingummi citron. Ah, det kan vi godt lide, hva'? Så det kommer der, og så skal det have noget vand. Skal du give noget vand, du? Jeg ved ikke, om det er sådan, man gør det. Måske skal du have en sky for solen. Sådan der. Det virker stadig. Man kan kun tage en sky. Nå, solen skal lige væk, ja. Nej, det kan man ikke. Kan du så gå væk? Måske skal det lande lige på den der. Sådan. Der skulle bare lige gå lidt til. Så kommer der min gummi her. Og så solen. Skal den lidt længere ned? Længere ned. Der, tror jeg. Så lige lader den stå lidt. Sådan. Bare lader den blive ved. Bare bing, bare bum, bare bum. Prøv at kigge lidt på solen. Nej. Og så skal den have vand. Den er det både. Den vil både have lidt af det ene. Først vil den have vand. Så skal den have sol. Nu vokser den og vokser den. Så skal den nok have sol igen. Ligesom i virkeligheden derude, ikke børn? Tror du så, at det vokser? Ja. Ej, så kommer der vingummi herpå. Ja! Klip, og så prøv at, du skal tryk på dem, så kan du pakke dem ned. Du skal trykke på vingummien. Og sådan laver man vingummier. Det kommer slet ikke fra en fabrik, der laver en masse kemikalier. Det. Nå, okay. Fordi tingene kommer fra en fabrik. Og hvis tingene kommer fra en fabrik, så gør det sammen. Så kan du spise vingummier. Det var da noget sjovt noget, hva'? Så har du fået en gave. Hvad er det? En guld. Det er noget med guld. Det er lige meget, hvad det er. Bare det er guld. Ja. Well, let's get started. Let's get ready to rumble. Rumble. Nå, hvad? Oh, let's get started. Nu skal du plante noget nyt. Så prøv lige at køre lidt videre derhen af. Altså, donuts, det kan vi godt lide. Måske skulle du lave en donut. De andre er ikke åbne endnu. Oh, let's get started. Let's get started. Er det det, hun siger? Let's get started. Og så skal det være en donut. Vi har kun den der. Vi har så lige jordbær. Den der. Så en donut jordbær. Det lyder faktisk meget lækkert. Der er jo også syltetøj i nogle donuts, er det ikke? Jo. Ja. Så det vil vi gerne have. Så det er en app, hvor man bare skal gro en masse slik. Lidt anderledes, men ja, det skal det jo. Prøv lige at sætte den der, den anden der, den bliver fået. Den har brug for noget vand. Den har brug for noget sol. Kig der, noget af det halve verden kommer op. Ja. Der kan man jo bare se. Vi skal lige kigge. Og så kan vi lige have en foil. I can find. Okay. Smoky radio. Smoky radio. Er det bare sådan en lille statue? Der var den første donuts der. Kan der ikke komme flere? Jo, det tror jeg. Til det andet træ vil også have vand nu. Det er derovre med vand. Der skal også gøre noget her. Så kom der også nogle vingummier. Nu har du brug for noget sol.
Ej, så der, man kan fortsætte med at få både vingummier og donuts. Hvad er den større? Eller? Nu vil den gerne have vand. Eller er det kærlighed? Den vil have noget kærlighed. Nu skal vi nå der. Den skal høstes. Og ja, en super donut. Hops. A make quick start. Og så får den noget nyt. Er den småkage, eller hvad er det? Er det ikke sådan, du kan sætte? Så kan du, det er et lille bord, hvor du kan sætte nogle donuts på, eller noget mad. Så indretter du haven. Nej, hvor bliver den fin. Så kan det være, at du skal lære noget nyt. Du har brug for noget kærlighed. Du skal høste dem. Og så give dem noget kærlighed. Også de andre. Så vi farver små hjerter på, simpelthen. Det kan man godt. Så tror vi bare godkendt det. Play? Ja. Ved I, hvor er det fint? Den vil have noget vand. Det er komplet donuts. I can believe I can fly. I believe I can fly. Hvor er det? Kan du gøre noget på den også? Ja. Så kan du prøve sådan noget crunch. Altså de der er ligesom... Det er sådan noget crunchy, hvad hedder det? Krømmel. Sådan noget krømmel et eller andet. Der er cruncher. Der er sprødt. I can believe I can fly. I believe I can fly. I believe I can fly. I believe I can... Nå. Hvad så? Kan man ikke grave? Så skal du bare... Grave? Tør du det? Jeg tror ikke. Man skal bare trykke det. Ushe grandos eraeras. Nu må der være noget nyt. Den der har du ikke smagt. Skal du smukke den? Eller slikpind? Nå, ja. Nå, hvad er slikpind? Og hvad skal der være? Citron eller jordbær? Hvad synes du, vi er lige og jordbær? Vi tager citron. Hvad synes du om appen? God. Den er bare bra. Hvor mange donuts er ude? Hvor mange milliarder? Det er utroligt, hvor dejlige donuts der. Nu kan det du selv tage, tage dine donuts fra haven. Ja, ikke? Er det smart? Jeg skal have noget regn. Like a frame. Yes. Ja. Så er det sol. The sun is shining. It's like a pan. Okay. Så er vi bare Victor og kigger over. Ja. Ja, hvad må der ske? Du skal nok give den noget vand nu. Hvad skal jeg? Jeg sidder og kigger jo, fordi det er spændende at se, om der kommer nogle slikpinde op af jorden. Så, med den her sol. Jeg tror, vi skal til at sige, at det er fint på den her app. Vi skal lige se selvfølgelig slikpinden først. Skal den længere ned? Den skinner jo ikke på slikpinden. Der. Lidt op. Sådan. Så kan du også sætte solen igen. Nu skal du... Der kom tre slikpinde. Se ikke en god jord. Må jeg ikke også spise? Hvorfor er det kun dig? Så åbner vi. En ny slikpind. Med det siger vi tak for nu. Kan I have... Det er stærkt. En slik. Kan I have en dejlig dag derude? Hej. Slik. Jeg vil. Så kan du slå. Farvel. Halløj. Halløj. Husk, hvis jeg har lyst. Hvis jeg har lyst til at like vores videoer, så gør det lige. Fordi vi vil rigtig gerne lave mange flere videoer. Og så er det jo fedt at se, hvor mange der følger os og gider være med. Ikke? Så masser af videoer herfra, både fra Laura og Tobi og Tristan. Husk at tjekke Tobi Bold ud, hans YouTube-kanal også, og Tristans Fugle. Det er deres YouTube-kanaler. Men det var lige alt for mig og Laura. Ha' det dejligt.